I Arena Randers er der plads til alle, uanset om du er barn, voksen, Wookie eller Ghostbusters. Altså, det er meget sjovt. Det er lang tid siden, jeg har været her. Vi er nørder, vi står ved, vi er nørder, vi hylder at være nørder. For 10. gang løber Danmarks største science fiction messe nemlig af stablen. Jeg er en Jedi, jeg har kun et lysrør. Og det har blandt andet lukket vennerne Mikkel og Christian til arenaen. Ned slå den anden side. Perfekt. Hvordan er det at være med her i dag? Altså, i bund og grund er vi jo bare nogle kæmpe nørder, som synes, det er mega fedt med Star Wars og alt sådan noget. Udover at dyrke passion for science fiction, er der ifølge dagens gæster plads til at være den, man er. Eller ønsker at være. Det er befriende at få lov til at kunne være nørd. Her kan man være sig selv, eller være det, man godt kunne tænke sig at være, eller bare synes kunne være sjovt. Hvis man nu går i en klasse eller en skole, hvor man måske ser lidt ned på nørder, så er det fedt at få lov til at bare komme herop og kunne slappe af og gå rundt og ligne, hvad man har lyst til. For science fiction kan bringe folk tættere sammen. Det mærker de to venner også, der sammen med foreningen Troopers for Charity underviser i dagens Jedi-skole. Det er jo sjovt at se dem smile. Jeg fik en lille dreng til at smile ret meget efter at se, at han havde klaret det rigtig, rigtig godt. Snor rundt om dig selv. Ja, det er rigtig godt. Troopers for Charity er en velgørende Star Wars-forening, der arbejder for at sprede håb og glæde blandt børn og voksne. Det er simpelthen de onde, vi har her. I svære livssituationer. Jeg har set nogle i kostume før, der er jo mindre, og det synes jeg i hvert fald også var super fedt og super sejt. Det vil jeg gerne, da jeg blev større, så nu er jeg her. Det gør en selv glad at se de her små børn, mindre børn. Og jeg har også været ude på nogle cirka min alder, som har det hårdt, som også bliver glade. Og spørger man dagens gæster, så har messen bragt både smil og gode oplevelser til mindebogen. Vi får set en masse ting og får hygget os, og så kan vi gå hjem med den oplevelse og tænke på den, indtil vi kommer næste år.